Jeg der inviterer mig selv til en samtale med en person, som har, som jeg, den samme interesse i at forstå noget om, så meget som muligt, om hvad der foregår i den her verden, som er, som jeg har sagt for nylig, enten næsten utydelig eller overtydelig, sådan at der er nogen, der gerne vil tyde verden for os og lægge sig som et lag imellem os og verdensforståelsen. Mads Palsvig, som jeg ikke vil præsentere nærmere andet end at sige, at Mads jo, som vil være mange bekendt, er finansmand og har en stor indsigt i ikke bare finanser, men også hvad det er, finanserne og økonomien og pengene er knyttet op til. For der er jo mange, der gerne vil se finanser som noget isoleret fra resten af verden. Man tager gerne skyklapperne på her, men det er jo slet ikke sådan, det er. Vi har jo kendt hinanden i mange år efterhånden, og vi har jo mødtes flere gange og diskuteret de dybere årsager til, hvordan verden er, som den er. Ja. Og jeg tror, det ligger en stor gensidig respekt, kan man vist så roligt sige. Det er helt sikkert. Og jeg har jo læst mange af dine artikler, og vi har delt masser af information gennem tiden. Ja. Og det har været en stor fornøjelse for mig. Og vi har jo haft et lille samarbejde med en masse mennesker, hvor vi har, jeg føler i hvert fald, jeg har uddannet mig selv meget, efter jeg holdt op med at være investmentbanker, hvor jeg som investmentbanker vidste en del om, hvordan man handler obligationer og sådan noget. Ja. Men nu har jeg kommet rundt i hjørnerne, takket være et venskab med dig og flere andre. Ikke? Mm. Og det vil jeg gerne sige tak for, når nu vi går i gang med det. Og så vil jeg så sige, at du, det der rører sig, hvad jeg har bidt mig mærke i, hvad der rører sig, jamen det er jo først og fremmest, som jeg sagde på den der Age of Truth-video, den her kognitive dissonans, der bliver mere og mere klar. Altså, det bliver mere og mere klar, at folk selv vælger, hvis ikke de vil vide, hvordan verden reelt hænger sammen. Det er simpelthen et valg. Altså, folk siger også direkte, nej, jeg vil ikke vide det, for så bliver jeg bare dårlig humør. Ja. Så der kognitiv dissonans, den er enorm. Og det, jeg bider mærke i, det er jo for eksempel, jeg kigger meget på udlandet, fordi hvordan venner drejer det? Så når vi har en udenrigsminister, der siger, vi gør bare som USA siger, så er det nok meget godt at kigge på, hvad USA siger, og høre, hvad de siger. Ikke? Og det har vi gjort i mange år. Vi gør det mange år. Ja. Og det ser ud som om, vi gør det i mange år endnu. Og der, det, jeg ser, det er jo, at du har alle medierne, det er fake news, på nær besynderlig vis, som jeg ser det, Fox News, som plejede at være fake news. Jeg synes, det er svært at, altså det, de har sikkert også lidt, men jeg synes faktisk, de begynder at rapportere mange ting sandfærdigt, har jeg lagt mærke til. Og så synes jeg her, der var den her State of the Union address, som Trump han havde, hvor at demokraterne jo bliver udstillet som, hvad de reelt er, i mine øjne, nogle landsforrædere. Vi kan selvfølgelig ikke sige direkte, men han er jo god til at tale mellem linjerne. Jamen, fordi de rejser sig ikke op og klapper. Når han fortæller om det, der er gået godt for Amerika, så klapper de ikke, og der bliver de jo udstillet for mange amerikanere. Ja. Jamen, arbejder de ikke for os? Og det er der meget, der tyder på, at de faktisk ikke gør. Og det er sådan nogle ting, jeg lægger mærke til. Og så har der bliver snakket meget om Trump, ikke? Ja. Det går jo frem og tilbage, ikke? Det må man sige. Hvad skal man tro, hvad skal man synes? Man kan kun håbe, ikke? Jo. Men vi er jo nået derhen. Nu er vi jo, i dag er det februar, midt i februar 2019. Og altså, man har ikke set George Soros og Obama i et par uger. Og der er forlydende om, at de er anholdt, ikke? Og der kan jeg sige, man hører det så mange steder fra, og det er jo man kan sige, det er en forlydende. Så det svarer til de nyheder, som Danmarks Radio plejer at sende ud, forlydende om, at Gaddafi har slået nogen ihjel, forlydende om. Det er jo kun noget, som mainstream bruger, fake news, forlydende. Det vil jeg ikke bruge. Men når man når op i to uger, hvor man ikke har set dem, så begynder jeg at sige, nu skal vi til at debunke. Altså, vi skal lave en omvendt debunking. Vi skal gå ud og se. Vi er nødt til at lede efter, er der nogen, der har set Obama de sidste par uger? Er der nogen, der har set George Soros? Mm. Og jo flere uger, der går, hvor man ikke har set dem, ligesom Jacob Rothschild for eksempel, som man ikke har set siden 17. november 2017, ja, hvor der var det der flycrash på et af hans mange slotte uden for London. Ikke? Og der må jeg så sige, det er meget mærkeligt, og det var den der dato, ikke? 17, 11, 17. Hvis du tager et tal fra 11, putter det sammen med 17, et andet... Ej, det er sådan noget okult noget, Mads. Jamen, det er jo altså, kan jo være en tilfældighed, men det er godt nok, det er jo en dobbelt 18, og 18, det er jo 666. Men vi ved jo, hvordan de her folk, der bevæger sig i de her cirkler der, de elsker den slags okult symbolik. Det har de jo dyrket i deres
flag. Deres flag, altså heraldikken er meget, meget konservativ, og meget, meget, og du skal virkelig tage den alvorligt, da det er ikke tilfældigt, det der sker der. Det er bestemt ikke. Ja. Men det er jo rigtigt, og det er sjovt, vi kommer jo straks til at tale om USA, ikke? Fordi det er jo et omdrejningspunkt for hvis man nu forestiller sig, hvad synes du, hvad tror du, The Fed, The Federal Reserve, den såkaldte nationalbank i øjeblikket, i USA går og kæmper med? Er de presset? Har de fået kniven? Eller er det business as usual? Hvad med deres leder i øjeblikket? Er han sådan en ambivalent figur? Og ja, hvad tror du, der sker der? Altså, som jeg ser det, så er der en kæmpe magtkamp derovre. Og det man hele tiden skal huske, USA er meget, meget mere fragmenteret end de europæiske lande, de er. Historisk set, så har vi i Europa altid haft meget, meget mere, alle de gamle kolonimagter har meget, meget mere centralistisk. Men USA er jo en republik, en federation, ikke? Og alene der er de meget mere decentraliseret. Men derudover, hele magtapparatet er decentraliseret. Altså, i nogle perioder så er viceministeren den, der er den største udenrigspolitiske faktor. I andre perioder er det Secretary of State, og i andre er det præsidenten, og i andre er det forsvarsministeren. Det flyver rundt, ikke? Så der er det, og der har du så Federal Reserve, som jeg ser det, er stadigvæk kontrolleret af banksters. Og det vil det være, fordi det er jo der, det er jo simpelthen det vigtigste for globalisterne. Ja. Ja. Altså, de kan producere penge ud af den blå luft på vegne, ligesom staten kunne selv gøre det i Finansministeriet, som vi har snakket om mange gange. Ikke? Så det kan, som jeg kan se det, så bekæmper de Trump med, at de har sat renten op markant. Ikke? Ja. Men samtidig, hvorfor er økonomien ikke brudt sammen? Og der min teori er, at det er fordi, de også manipulerer markedet, og det gør de ved at købe aktiemarkedet op. Så grunden til, at... Og de, det er, hvem du snakker om der? Det er altså, der er nogle strategiske, hvad hedder det, og der er sådan en strategisk, det hedder strategic et eller andet i USA, som har som job at holde bunden under aktiemarkedet, hvis den kollapser. Og den tror jeg, så vidt jeg kan se, jeg gætter, nu er det mig, der gætter, og det vil jeg være helt ærlig om. Ja, ja, ja. Men det skal vi have lov til. Det giver ikke nogen mening, at aktiemarkedet stiger i USA, når alle medierne taler dårligt om USA, og når Federal Reserve sætter renten op, det er stedet så markant. Jeg mener, det er manipuleret. Det er mit bedste gæt. Og der vil jeg så sige, det svarer faktisk til at producere penge. Fordi når du skaber kursgevinster på aktiemarkedet, så sender du penge ud i systemet. Mm-hmm. Og så føler folk sig rigere, og så bliver der skabt flere arbejdspladser, der bliver mere forbrug. Så det, du faktisk har set, det er, at Federal Reserve har ikke øget pengemængden, og de ovenikøbet sat renten op, så der burde være en økonomisk nedtur. Men det er der ikke. Og jeg leder efter, hvad pokker er det, der kan gøre det. Og det eneste, jeg kan finde umiddelbart, det er det her aktiemarked, som jeg mener, der bliver manipuleret op. Så du har den der, du har noget, der trækker ned, Federal Reserve, så er aktiemarkedet, der trækker op. Så det er jo kanonspændende, hvad der sker. Ikke? Ja, det må man sige. Der foregår simultant jo nogle politiske rokader. Altså for det første foregår der jo en intern krig i den amerikanske regering. Med en ret omfattende liste efterhånden af folk, der synes at være blevet pillet ud af systemet. Det er jo sådan, man må forstå lidt, hvordan det her system er bygget op. Sådan, og det er jo især sket, jeg vil sige, efter Kennedy-mordet, der begyndte, det var jo et statskup, kan vi roligt sige. Og der begyndte man at placere folk inde i systemet, for eksempel i hele det juridiske system, som en slags stopklodser, for at man kunne få noget igennem, altså retfærdigheden kan ikke ske fyldes, når der sidder nogle folk placeret på de rigtige poster. Højesteretsdommer, det var meget vigtigt for den siddende regime, og dens opdragsgiver, som vi jo plejer at kalde, eller er blevet kaldt for The Deep State. Det er der så mange, der misforstår lidt, og ikke helt har forstået, hvordan skal vi forstå det her The Deep State. Det er en kompleks, det er ikke en enhedsstørrelse. Det er en masse spillere på banen, der nogle gange, ligesom mafiosi, har fælles interesse i tingene, og andre gange bekæmper de hinanden. Ikke? Men man kan i hvert fald sige, det er folk, som er udenomsdemokrater, eller udenomsrepublikaner, fordi republikken er jo virkeligheden i sin ordlyd meget, meget finere størrelse end demokratiet. Demokratiet er bare flertalsvælde. En republik, det er res publica, det er folkets sag.
Det er et helt system, der burde beskytte folk imod overgreb fra regeringen. Det er derfor, de i øvrigt har the Second Amendment, altså at borgerne skal kunne beskytte sig selv mod en regering, fordi amerikanerne har jo en erfaring for, at deres regering har bekæmpet den helt tilbage til 1700-tallet. Så der er en indre krig i den her administration, og den krig består af alle de her spillere, og det er efterretningsvæsenet, og det er flyindustrien, militærindustrielle kompleks, især flyindustrien, tror jeg, som sidder nu med den der højteknologi. Det er datamafiaen. Altså, jeg tror, Robert David Steele, tidligere CIA-mand, kalder den for Google Gestapo, fordi de også begyndte på det her censur. Altså hele apparatet, hvad skal man sige, er delt op i sådan nogle fronter. Men der er også nogen, der går imod det her. Hvem tror du, de her spillere er, som trækker i den anden retning? Altså det, du snakker om før, med dem, der er placeret, jeg mener, det er nogen, der hedder Senior Executive Service, SES. SES, ja. Og det var jo tilbage. Og du kan ikke fyre dem? De sidder bare? De kan ikke fyres, og de har mega store lønninger. De får også kæmpe store bonusser, ja. Altså crazy bonusser. Vi snakker millioner af dollars. Jeg tror, alene i Obama-perioden blev der placeret 6.000 af de her mennesker der i de her stillinger der. Ja. Og de sidder bare og laver ikke en skid. De skal bare sidde og sørge for, at der ikke sker noget. Ja, medmindre der er et væk fra nogle af dem, der er de rigtige reelle magt her. Ja, ja. Så derfor er det lidt svært. Så vi har jo meget, vi siger jo, hvorfor laver Trump ikke det, han har lovet i sin valgløfte? Altså hvis man hører den tale lige inden fra oktober 16, hvor han erklærer jo krig imod globalisterne, imod banksterne. Jeg synes, det er en af de største taler i de sidste 100 år, den han laver der. Ikke? Der erklærer han krig, ikke? Og der synes jeg, at vi er jo mange, der ønsker et opgør med globalisternes globale diktatur. For alt det her med den New World Order og så videre, global diktatur, det har vi jo allerede. Altså, de starter jo krig, som de har lyst til. De udplyndrer land efter land, som de har lyst til. Mm. Der er det de samme mennesker, der tjener penge på krig, de tjener penge på medicinalindustrien. Jo mere syge vi er, jo flere penge tjener de, og de kontrollerer medierne, de ejer medierne, de ejer også pengeskabelsen. De enten ejer centralbankerne i de forskellige lande, eller også ejer de banker, som producerer de virtuelle penge. Så de ejer også det. Så det er sådan en blæksprutte allerede. Det er det, vi har i dag. Vi har globalt diktatur, vi har globalt fascistisk mafia-diktatur. Og der hører jeg Trump som en af dem, som ligesom John F. Kennedy kæmper for at bryde op med det. Jeg hører også Putin som en af dem. Det er jo meget farligt at sige noget positivt om en russer i Danmark. Danskerne er jo, nu helt hjernevasket til, at man gerne vil være racist imod russer, efter min bedste overbevisning. Det er nærmest påbudt at hade russer og elske NATO i øjeblikket. Nu har vi jo fået lovgivningen, der er ved at snige sig ind her. Ikke? Ja. Jeg husker også, jeg kan da huske dengang, i Reagan-tiden der var jeg jo en ganske ung mand der, ikke? Og der havde vi fik jo alle sammen vide, at Ronald Reagan, han var i hvert fald en ond mand, men så viste det sig faktisk, at for det første var han jo en utrolig folkekær præsident, men han var faktisk en af de få, der også indimellem turde sige nogle ting imod, hvad man også dengang vi kunne kalde for globalisme, fordi globalismen er jo, det er jo en gammel ting, det er bare et nyt ord for de her ting der, ikke? Jo. Men du siger, at vi har det allerede, men de må også have en... Synes jeg, det er faktisk. Ja, men de må også på en eller anden måde synes, at de ikke helt er kommet igennem med det. De er ikke helt i mål. Ja, måske. Jeg vil ikke være skråsikker på den der. Det vil jeg godt. Der er nogle ting, der skrider for dem, er min fornemmelse i hvert fald i øjeblikket. Det håber vi jo i hvert fald mange, der gør. Der er nogen, der siger, at det bare er et skuespil. Ikke? Ja, så jeg kan forstå, hvorfor skal de lave et skuespil? Altså, det forstår jeg ikke. Det argument kan jeg slet ikke forstå. Det er meget underligt skuespil, når man tænker på, hvordan den her amerikanske valgkamp blev vundet. Ikke? Altså, jeg mener, prøv at høre. Hvem førte valgkamp for Hillary Clinton? Det gjorde Wall Street, pædofilisterne. Ej, sorry. Ja, men det, og Rothschild. Og... Det gjorde de store bankfamilier. Det gjorde The Fed. Det gjorde samtlige medier, som i øvrigt i Clinton-perioden blev reduceret fra at være forskellige 100, nogen siger endda op til 1000 forskellige nyhedskanaler, blev samlet på 6 syndikater. Mm. Mediesyndikater. Ja. Det er ikke særlig mange. Det gjorde hele Hollywood. Det gjorde hele Silicon Valley, det gjorde hele militærindustrien, det gjorde hele The Deep State, kørte valgkamp for Hillary Clinton, og hvad sker der så? Bip! Det tabte de. Ja, og hun stjal oven i købet jo 16, tror jeg, valgkredse fra Bernie Sanders, ikke?
Og så ville hun gøre det samme i slutrunden, men der var der så nogen, der greb ind, har man fået at vide, ja, og sørgede for, at det gjorde hun så. Det var så en af de grunde til, at hun ikke vandt. I øvrigt var hovedårsagen til, at amerikanerne var så f-træt af det der svindelnummer. De ved godt, hvem fru Clinton var. De vidste også godt, hvem Bill Clinton var, ikke? Og de var også mange, selv venstreorienterede var jo skuffet over Barack Obama, ikke? Altså allerede kort efter han var kommet ind, ikke, så begyndte han jo at gøre det modsatte af det, han havde stået der og lovet højtidligt. Ja, helt sikkert. Ja. Det er den her interne krig, og jeg tror, at den rigtige definition af krigen, det er, den ene front, det er simpelthen globalisterne. Det er den egentlige fjende. Altså, man prøver hele tiden at vildlede folk med at sige, jamen, det er den ydre fjende. Altså, det der stund der med russerne, og så er det kineserne, og så er det... Terroren, og hvad vil jeg, det næste rumvæsener, og klimaet, og sådan ting der. Man prøver hele tiden, se den anden vej, ikke? Men den egentlige fjende er jo den globalisme, som har snedet sig ind som det her mørke statsapparat der. Ja, men jeg bemærker jo for eksempel, grunden til, at jeg begynder at kunne se nogle tegn på, at der er jo et opbrud, ikke? For i 2017, der udtalte en af de andre meget profilerede statsledere i verden, som er Filippinernes præsident, han udtalte direkte, nu smider jeg kraftedeme med Rothschild-familien ud, korporligt, samtidig med at han jo gik i krig mod alle narkogangsterne, ikke? Og folk, de var bare forarvet og sagde, nej, det kan man da ikke, sådan nogle ting. Det er jo inhumant. Af en eller anden grund, så skal forbrydere behandles bedre end deres ofre, ikke? Så ofrene skal være dobbelte ofre, ved første og så videre, ikke? Men altså, noget tyder på, at han rent faktisk har gjort det, han har gjort. Han sagde, at han ville gøre, ikke? Mm. Så han har altså gået i clinch med globalisternes. Og der er der så nogen igen, der siger, at det hele er et stort skuespil, men jeg kan bare ikke se, hvorfor skulle de lave det skuespil? Hvorfor gider de det? Altså, ja, det forstår jeg slet ikke. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, så jeg er enig med dig. Jeg er helt overbevist om, Duterte er god nok, Putin er god nok, og jeg tror også, Trump er god nok. Det gør jeg virkelig. Og i øvrigt synes jeg ikke, det handler så meget om egentlig om Donald Trump. Der er alt for meget fokus på, at det er ligesom Donald Trump er her og der, ikke? Altså, han er jo i virkeligheden blevet hentet ind. Han blev egentlig så, og det er også Robert David Steele, der siger, at han var blevet præsident ved en fejltagelse, eller ved et tilfælde. Der var nogen, der sagde, hey, dig tror jeg godt, vi kan bruge, så derfor tror jeg, at der er nogle store spillere i baglokalet, militæret. Jeg har indtryk af, at kredse, i hvert fald inden for militæret, også går imod det. Mm. Se nu for eksempel, hvor han begynder at hive soldater hjem. Så kan man spørge, hvad skal han med dem forud? Altså, mener han, at han kan bruge dem på hjemmebane på en eller anden måde? Ikke? Så kan man have nogle onde konspirationsteorier om det. De har vel nok soldater på hjemmebane, det til har de selvfølgelig. Det, de skal bruge, ikke? Jo. Altså, du skal ikke bruge ret mange soldater til at bekæmpe en befolknings et eller andet, vel, hvis man var det, man ville. Nej, det kræver ikke så meget. Du har pistolerne, du har folk, der er trænet med skudsikre veste. Ja, har du. Hvad kan du gøre med almindelige mennesker? Det kan du ikke har også meget. Rigtig mange våben i USA, ikke? Jo. Nej, jeg tror mere, det handler om, at det er jo igen et anslag mod globalisterne, for det er jo globalisternes krige, vi så i Libyen, i Syrien, i Afghanistan, i Irak, i Sudan, i Ukraine for eksempel, ikke? Jo. Som jo stadigvæk fortsætter, ikke? Og der forlyder den også om, at Afghanistan står også, og så er der Nordkorea-sagen der, ikke? Den er også spændende, ikke? Meget spændende. Meget spændende. Og det får man ikke så meget fokus på i Vesten, men han har jo lavet fred i Korea. Man må så sige, okay, der vil der nok nogen, der vil prøve at sige, ej, det er ikke hans fortjeneste, det er blandt andet kineserne og så russerne fortjeneste. Ja, det er rigtigt, men hans fortjeneste er, at amerikanske præsidenter har indtil videre blokeret for, at det kunne ske. Ja. Det har han ikke gjort. Nej. Så det er også en fortjeneste. Jeg tror, det som folk har meget, meget, meget svært ved i forhold til den her mærkelige mand, det er, at han er jo slet ikke politiker. De tror, at han er karrierepolitiker. Nej, de er jo vant til de der karrierepolitikere. Ja. Det er også det, at alle konspiranoikerne går galt i byen der, ikke? Fordi han opfylder ikke deres hedeste drømme natten over, ikke? Ja. Han skal jo spille imod helt det der. Han skal så at sige sejle i den her sump, som han selv skal dræne, ikke? Ja. Stort set alle folk, der er pakket rundt omkring ham. Han har masser af dårlige rådgiver rundt omkring ham, der visker ham alle mulige ting i ørene, ikke? Ja. Jeg mener, egentlig nok, at man må konstatere, at hele den her Venezuela-sag, det er ikke nogen god sag for USA, ikke?
Men jeg ser meget mere end John Bolton for eksempel i den her sag, ikke? Altså jeg ser meget mere de der til årsblevende CIA-gutter, fordi det er sådan, den stinker langt væk af CIA, den der sag der, ikke? Mm. Som jo handler meget om olie, må man nok sige, ikke? Ja, hvad er den største olie, og så er det ikke Venezuela, eller den næste største? Og så sker der jo en hel masse ting i Europa også. Ja. Europa er... Det er stort, at for eksempel Italien sender sin vice statsminister til Frankrig for at mødes med de gule veste. Det blev deres præsident meget, meget fortørnet over. Ja. Det var morsomt, ikke? Men det er jo svært at sige, at han ikke må gøre det, fordi vi har amerikanske politikere, der tager over og møder terrorister i Ukraine, ikke? Altså, det må man gerne, nazister. Ja, og så ikke helt den samme sammenligning der, ikke? Fordi det er jo ikke, hvad skal man sige, det er jo ikke terrorister, nej, kan man sige. Nej, i Frankrig er det jo ikke, men i Ukraine er det jo... Ja, det er det, det må man sige. Agenter og, ja. Og terrorister, og altså deciderede nazister, ikke? Altså rigtig... Og der er, altså Emmanuel Macron, han er jo i den grad snydt ud af næsen på, på hele det der store bankvæsen. Han er jo godt til mand, ikke? Han har jo arbejdet i deres, for deres bankvæsen. Og har ingen børn. Ligesom Angela Merkel og Theresa May og Juncker fra EU, de har ingen børn. Hvad læser du i det? Jamen jeg læser jo depopulation, for at sige det som det er, ikke? Altså hvis du skal have nogen med til at lave depopulation, så er det svært. Altså jeg er far og farfar, ikke? Det er svært at blive... Altså, vil du gå med, hvis du har børn? Altså, jeg vil ikke gå med, selvom jeg ikke havde børn, men altså, jeg tror, det er nemmere at sælge til nogen nihilister, som ikke har børn, og som tænker, nu får jeg bare 20 gode år. Tror du ikke bare, Mads, at Macron, han er simpelthen så totalt karriereskyklaps, at han aldrig har haft tid til at køre en familie, og Angela Merkel, hun er simpelthen så grim, der ingen har givet at gifte sig med, og hun har også problemer på hjemmebane, ikke? Hun har jo kørt det der stunt der med bare at lukke en masse uhemmet indvandringspolitik, og der har du nemlig i starten George Soros, og han er jo om nogen manden, der har trukket det der kort, og kørt det der spil med at omstyrte regeringer. Det er jo bare en business case for ham. Fuldstændig. Ja. Og så planter han i medierne, jamen vi har jo bombet dem, så skal vi tage deres flygtninge. Excuse me, vi har ikke bombet dem. De har bombet dem. Banksterne og globalisterne har bombet dem. Mm-hmm. For at kunne sende emigranter og flygtninge til Europa, så vores velfærdsstat kan bryde ned. Altså hvis vores velfærdsstat bryder ned, og hvis folk er bange, og der er sociale spændinger, så vil man jo ikke kunne kreere det paradis, som jorden reelt kunne være, fordi man har travlt med andre ting. Ikke? Så de kreerer problemer for befolkningen. Fordi jorden er jo i virkeligheden vanvittig rig. Der er rigeligt til alle. Ikke? Men hvis bare man siger det, så er altså alle de, du ved, potentielle vælgere, vi har i vores parti, jamen de er faktisk så misinformeret af medierne, at de nærmest synes, det er forkert, de lever. De synes, det er forkert, de trækker vejret. Gud, hvad skal vi gøre med naturen? Det er også forfærdeligt, jeg kørte bil i går. Åh nej. Altså, ja, de lever ikke, hele og flyrejser. Åh nej, vi må ikke flyve længere, fordi det er jo... Det er CO2 eller det er CO2. Sjov sag med CO2. Jeg har aldrig helt forstået det der med, at CO2 skulle være et giftstof. For det er jo det, de siger, det er. Det er jo det, planterne godt kan lide. Det er det, planterne inde i drivhusene vældig godt kan lide. Så Det skal vi ikke have. Nej, det skal vi ikke. Det er en form for krigsførelse mod selve livet, ikke? Jo, det mener jeg også, det er. Ja. Det mener jeg, det er. Ja. Så, og de siger det jo også direkte. Altså, depopulation er et emne, som de taler om, og som om, at og det er vores skyld, og jorden går under. Men jeg mener, vi skal også tale om det, at det, de jo altså siger direkte, at de ønsker, befolkningstallet skal helt ned under 1 milliard. Det er altså mange mennesker, der de gerne vil af med, ikke? Der er rigtig mange mennesker. Ja. Og når de siger det offentligt, og de så sammenholder det med, for det første Bill Gates, der er ude at sige offentligt, at med et succesfuldt vaccinationsprogram, kan man få verdens befolkningstal ned med 15%. Det har han sagt flere gange offentligt, ikke? Og det kan man nemt finde Google på YouTube, ikke? Og så med det her 5G, de ruller ud samtidig i hele verden. Og det der er altså jo forlydende om, at der har jo kørt en sag, hvor de har tilbageholdt en datter af businessmand fra det kinesiske telefonselskab, Huawei. Nå, hvad handler den om? Jeg har fået den forlydende, at Huawei er et firma, der har forceret indførelsen af 5G-teknologien. Så der er nogen, der er gået ind og sagt, så nu står vi lige her, ikke? Nu holder vi lige lidt igen her, ikke?
Så der er nogen, der prøver at bremse det. Der ligger en anden ting. Det er jo sådan med alle de her hændelser, når man tænker på. Nå, men det er sådan og sådan, det betyder sådan og sådan, og det har de jo helt tydeligt fortalt i medierne. Og så er det, at man skal spørge sig selv, gå ved, om det er det, det handler om. Gå ved, om der ikke ligger noget helt, helt andet bag ved den her coverhistorie, som vi får fortalt i medierne. Ikke? Ja. Og det er jo derfor, det er så lynende svært at tyde, hvad der foregår i den amerikanske regering. Der er jo alle de her, det her rygtedannelser der. Der kører sådan helt, nogen vi kalder det for et kultisk fænomen, andre vi kalder det for et kryptiseret informationsprojekt med, at der sidder nogen og lukker enlinjes meddelelser ud og kalder sig Q, ikke? Ja. Man skal tage det med et gran salt, og man skal lige passe på. Men det sjove er, altså, når man følger lidt med, ikke? Og det har jeg sådan gjort i, sagt, det vil jeg lige gøre i et par måneder her, ikke? Der er altså godt nok mange ting, der er meget god information. Spot on. Ja. Det kunne lige sige til dem, der ser vores video her. Altså, man kan jo gerne kigge på en hjemmeside, der hedder qmap.pub. Okay. Og der bliver det altså offentliggjort live, når Q laver en ny post. Ikke? Ja. Så der kan man gå ind og følge med selv, hvis man har lyst. Og det er jo så spørgsmål, nogen siger, det er et sejrop, og nogen siger, det for at lyve, nogen siger, for at drille, og nogen siger, det og så er der altså andre, der siger, at det er altså en del af militæroperationen om at få vækket en stor nok del af befolkningen til at forstå, at det her mainstream media, de lyver, og at de fører krig mod befolkningen i virkeligheden. Ikke? Ja. Og det synes jeg er meget sandsynligt. Altså. Det virker meget overbevisende. Alene den årsag, den største årsag, synes jeg, det er, at Q har offentliggjort en bogliste, en litteraturliste. Og det er jo altså, så viser du maskinrummet, hvad der ligger bag. Og der er jo 1100 bøger i den. Vi har jo den pin som pin post i Public Service Jagten. Vi har sådan en Facebook-gruppe, der hedder Public Service Jagten. Og den er offentlig. Alle kan se den. De behøver ikke være medlem i JFK. Men der kan man, den øverste post, der kan man klikke. Og der har vi lagt den. Og der er 1100 bøger. Det er de bøger, du og jeg har delt over de sidste 5-6 år. Ikke? De er der. Og det synes jeg er interessant. Det er interessant. Hvorfor skulle de gøre det? Ja. Ikke? Ja. Hvorfor vil de have det ud? Det er alle de bøger, som mainstream media ikke vil fortælle om. Det er alle de bøger, du aldrig kommer til at høre på Fake News Danmarks Radio, og Q offentliggør dem. Så der må jeg sige, hvorfor skulle de gøre det, hvis ikke det var fordi det vil hjælpe os? Det giver ingen mening. Skal vi lige lave en hurtig top 10 der af de gode bøger? Altså must read, hvis du vil have 10 gode bøger. Ja. Hvad vil du så sige? Cal Quickly, Tragedy and Hope. Wow, der er bare et problem. Den er mega lang og røvkedelig, ikke? Jo. men der findes faktisk en der hedder Tragedy and Hope 101, hvor der er en, der har sat sig ned og lavet en meget fin komprimeret. Den vil du anbefale? Ja. Den vil jeg godt anbefale. Jeg kan ikke huske, hvad det kommer der. Ja. Pawns in the Game, William Guy Carr, synes jeg. Den er en must-read, ikke? Det er hele konspirationen med globalismen, ikke? Confessions of... Economic Hitman. Economic Hitman, ikke? Ja. Jeg synes, at Daniel Estulin har skrevet også her for nylig en fantastisk bog. Ja. Han er jo tidligere russisk efterretningsmand, ikke? Jo. Og så, hvis man vil ud i det her felt, så har du jo i hvert fald også læst Ponderology, studie af ondskab. Et ord, som jo ellers har været kuppet af, hvad skal man sige, det religiøse sprogbrug, hvor der så var en polsk forsker, der sammen med nogle andre østeuropæere satte sig ned, at vi vil gerne studere sociologien bag ondskab. Ja. Og et stikord her, det er psykopater. Ja, ja. Det er ja. Og der vurderer han så i det... Han er ekspert i det, og der vurderer han så, at der er jo de der 3-5% psykopater, ikke? Jo. Som vil gøre hvad som helst, hvis bare de bliver opdaget. Ja. Ikke? Og så siger han, at der er 15% kollaboratører. Mm-hmm. Altså, det er folk, der er, de vil sådan set egentlig helst arbejde for en retskaffen bedste borger. Men hvis det skulle være, kunne de godt arbejde for en mafiaboss. De vil egentlig teknokraterne. De vil bare gerne lave det, de er gode. Ja, selvfølgelig. Og der vil jeg så sige, det var jo altså et industrielt... Polen, hvor der var mange, også var stort agrarsamfund, altså landbrug, ikke? Mm-hmm. Og der var det 15%, så jeg tænker, i Danmark er jeg godt nok bange for, at det måske er tallet nok en del højere, og man kan se, altså når jeg er ude og snakke med folk, så er det den opbakning, vi får,
Det er meget pudsigt, hvis jeg skulle sige til min far, at jeg... Min far var jo psykolog, og alle hans venner var venstreorienterede, og jeg gik jo så højreorienteret, for jeg synes, bolsjevismen og sovjetunionen holdt ikke rigtig min. Og jeg kunne godt lide Ronald Reagan og så videre, og blev så bankmand, ikke? Min far, han griner nok, hvor han nu er oppe i himlen, eller hvor han er henad nu, når han så ser, at det parti, jeg har lavet, det er jo et folkeparti. Altså dem, der støtter op om os, det er ganske almindelige lønmodtagere. Ja. Det er håndværkere, det er indvandrere. Ja. Og det er jo meget interessant at se, ikke? Men dem, der ikke støtter op om os, det er offentlige ansatte i meget høje stillinger. Ja. Absolut ikke. De er overhovedet ikke. Og akademikere går også en stor bue udenom. Og det er bare en konstatering. Det er ikke noget, jeg har planlagt. Jeg synes, alle er velkomne i vores parti, ikke? Men det er bare sådan, det er bløde, ikke? Det kan være, de kommer lige pludselig, ikke? Det kan være, det går fra 0 til 100 på 10 sekunder lige pludselig. Hvad ved jeg? Jamen, så synes jeg jo personligt, at... og det er ikke nogen særlig lang bog, og den kan faktisk downloades. Den kan, man kan køre den som oplæst bog på nettet. Ja. Og det er den russiske sociolog og filosof Alexander Dugin. Ja. Bog, den fjerde politiske filosofi, hvor han jo, hvad kan man sige, ganske komprimeret konstaterer, at den første politiske filosofi har transformeret sig, det var liberalismen. Den anden politiske filosofi, fascismen, nazismen, afgik ved døden der 1945. Der kommer altid en bagskid bagefter, det ved man godt, ikke? Og der er selvfølgelig stadigvæk tentakler, der rager ud, ikke? Og så den tredje politiske filosofi, socialismen, marxismen, døde 89-92. Stadigvæk folk, der lever i en bagskid af den. Tilbage har vi liberalismen. Og der findes nu kun to. Det er et rum med to døre. Der er venstreliberalisme, og der er højreliberalisme. Og de er begge to blevet totalitære. Fordi nu er det jo... Nu har vi ingen, hvad skal man sige, antagonisme længere, så kan vi overtage hele baduljen, ikke? Det var her, globalisterne ligesom så snittet. Nu rykker vi på New World Order. Nu har vi den unilaterale verden, den enpolede verden der, ikke? Og jeg tror, de måske i hvert fald havde nogle planer om, hvordan, de havde i hvert fald gjort det i meget lang tid, hvordan de havde outsourcet og flyttet ting ud af de gamle industriområder, ud af USA også, ikke, som jo er blevet ribbet på for produktivitet, ikke? Bilindustrien, stålindustrien, den tunge industri, hele produktionsapparatet, det rører af Kina til, stort set, af Østasien til, ikke? Så de har nok regnet med, at vi lægger den derude, hvor alle proletarerne med de lave lønninger, de kan få lov til at producere. Det samme er også lige sket i Europa, ikke? Først udplyndrer man hele Sydeuropa. Så bliver de proletarerne. Nå, men så flytter man det over til Østeuropa, fordi det var de nye proletarer, de kunne ligesom underbyde de gamle proletarer, ikke? Ja. Og der er det jo også skæg at se sådan en, altså vi har jo nævnt ham, vi skal måske lige nævne ham med navn, Salvini i Italien der, ikke? Som jo går i en helt anden retning, og har givet, altså spiller virkelig op mod EU-apparatet der, ikke? Man har i hvert fald indtryk af, at EU er i en kæmpe krise. Nu vil jeg håbe. Ja, det må vi jo, men vi må konstatere, at det er de. Ja, men de har bare så meget magt, at de bare presser på alligevel. Ikke? Det gør de. De tæsker jo folk nede i Frankrig, skal jeg love. Det gør de, men det har jo altså sin pris. Når først magten begynder at blive så grov, at den begynder at tæske folk, ikke? Ja. Så vil jeg sige, så er der nedtælling for dem. Ikke? Det håber jeg. Det fortjener de. Og som du siger, det er jo helt almindelige mennesker, der går på gaden i Frankrig. Ja. Der kan godt være, at der er nogle urostifter, der godt kan lide at lægge sig i front og gøre det meget voldeligt. Mm. Og dem har man indtryk af, er indsat til at provokere. Så var der også ham der, som var kampsportekspert, hvor politiet havde tæsket hende. Hun havde ikke engang haft gul vest på, hun havde fået tæsk af politiet. Så gik han op til dem, mens de stod med deres masker og deres skjolde og det ene og det andet. Så gik han op til dem og slog dem en af gangen til under den næste og slog dem ud. Han tog en hel stribe, ikke? Der findes på YouTube. Ikke? Så man, der er altså, der er også det, når politiet tæsker de 3.000 eller alvorligt, så er der altså også 3.000, som i et eller andet sted, hvis vi er en lille smule med rette, måske godt kan blive rigtig, rigtig vrede, ikke? Altså, der er en, der er blevet skudt i hovedet og ligger i koma. Der er folk, der har fået stukket øjnene ud, og de har virkelig været meget, meget brutale, ikke? Ja, det er meget brutalt. Skyder gas lige i hovedet på dem på en halv meters afstand og sådan noget, ikke? Altså, hvad foregår der, ikke?
Og de har også, der er også udenlandske lejesoldater, de har importeret ind, som render rundt og banker dem og sådan noget. Ikke? Det er der også eksempler på. Ikke? Ja. Så har de bare sådan de har en motorcykelhjelm på, og så har de et band rundt om armen, hvor der står police på. Så går de helt bare rundt og går tæskerløs på folk med gule veste. Ikke? Og det der med de gule veste, det er jo, man kan se, det ikke er en George Soros en, ikke? Fordi først får de ikke $15 i timen, ikke? Og for det andet, så er det altså også gamle og unge, og det er kvinder og alt muligt, der går der. Fuldstændig almindelige mennesker i alle observanser, der bare har fået nok af det der. Det bedste, det var på Guadeloupe på Karibien, hvor der var en masse sorte piger, der dansede samba med gule veste derudaf. Der var jo altså også tusindvis af piger. Det så altså. Så det var i alt det franske. Okay. Også i Guadeloupe, ikke? Sådan en samba, der var det. Ja, det var de gule veste på. Det var sjovt. Ja. England har jo sine egne problemer i den der forbindelse der, ikke? Ja, fortæl. Hvad tænker du på? Nej, men jeg tænker især på Brexit, ikke? Den der forhalingsting der, ikke? Først stemte englænderne. De lavede et referendum, der hed, skal vi ud af EU, eller skal vi ikke ud af EU? Og så stemte englænderne, ja, vi skal ikke ud af EU. Okay, hvor svært kan det være? Nå, nej, men det kan være, det er ikke det, de mener. Nå, nu må vi jo lige se, og så skal vi lige, og skal I ikke stemme en gang til? Undskyld, vi har stemt en gang. Der er ingen grund til at stemme to gange. Det var rimelig klart, det var ja eller nej, vi stemte ja. Og der mener jeg også, at den britiske regering der har et mega problem. Altså, hun er også i mindretal i sit eget folk. Og de her folk, der sidder der, May, Merkel, Macron, de tre onde emmer der, ikke? Jamen, de har bare zero respekt for deres befolkning. De er så ligeglade med deres egen befolkning. Fuldstændig. Fuldstændig. Og man bliver overbevist om, at de er indsatte, ikke? Nu er det jo igen konspiration, eller også er det en tilfældighed. Men May og Macron og en af de baltiske landes kvindelige statsminister, de tre kendte hinanden, da de var små piger, små teenage-piger. Yeah, yeah, yeah. What are the chances? Nej, men det tror What? Jeg... Det, jeg er fuldstændig... Fordi de her folk har jo kendt hinanden. Altså, meget mærkeligt, ikke? Det er besynderligt i hvert fald. Det er high-level nepotisme. Det er der ingen tvivl om, ikke? Og sådan har det også været i det amerikanske system... Hvorvidt det også er i dansk system, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg har indtryk af, at der er mange af de her politikere, der bliver, om ikke udvalgt, så udset undervejs. Hvad for nogen er dem, vi kan bruge til noget der, ikke? Ja. Og hvad skal man mene om sådan en Bjarne Corydon, ikke? Nuværende chefredaktør, eller en af chefredaktørerne på Børsen, ikke? Okay. Som for tro tjeneste mod overfor... baglandet, ikke? Ja. Som jo, hvad kan man sige, solgte Dong Energy til halvdelen af den pris, som alle vidste, den var værd. Ja, ja. Hvorefter Goldman Sachs med tilpas interval senere sælger den for den pris, som den var værd, og måske lidt til, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Og Statens Serum Institut og... Ja, det var den, ja. Alle de der privatiseringer, hvorfor skal vi privatisere det? Altså, hvad er problemet? Vi mangler mønter, eller hvad? Altså, 15 millioner fik de fra Statens Serum Institut. 15 millioner. Excuse me. Det er så, hver dansker får 2,80 kroner eller hvad? Mm. Hvorfor sælger vi det? Kunne ATP ikke have købt den for 16? Eller må ikke der være en lille familie et eller andet sted oppe i Søllerød, der kunne have lyst til at byde 17? Der var en masse ejendom med oven i købet, ja, ikke? Ja. Altså helt ærligt, den holder ikke den der. Det gør den. Foræring til sådan en af de der unge forkælede sheiker der i Saudi-Arabien. Der. Og hvad har vi med Saudi-Arabien at gøre? Og hvad har vi lige med Saudi-Arabien at gøre, ikke? Det er sjovt, at et af de lande, der bliver jo aldrig rigtig talt om Saudi-Arabien. Fordi hvis man skulle tale om dem, så var man nødt til at sige noget rimelig dårligt om det. Der var også en sag for nogle år siden, hvor en anden saudi-arabisk ambassadør, han fik forlangt at få luksusbehandling på et dansk hospital. Mm. Undskyld, det er ikke det, vi altså, her der er ikke i princippet forskel på folk. Vi har et rimelig godt hospitalsystem altså, til sådan nogle ting, som du fejler, ikke? Så der er ikke ingen grund til det andet. Det kan godt være, at dronningen får lidt særbehandling. Ja, det er så okay. Det har vi National det okay. National security eller et eller andet. Ja. Og hvis nu vi snakker om Saudi-Arabien, så har de jo også den der by, de er ved at bygge på størrelse med Belgien, helt op ved, tæt på Israel, ikke? Og hvor også Israel er meget involveret i det, så det er jo ved at være helt åbenlyst. Da jeg var barn, og da vi var børn, ikke, der var det jo helt klart, at Saudi-Arabien og Israel troede, man havde hinanden. Men nu er det jo helt klart, at de er jo totalt i seng med hinanden. De sover i ske fuldstændig åbenlyst. Det gør de. Og den her by, de er ved at lave nu i Neon, det ved du sikkert mere om. Nej, Neon. Det,
Ja, det er jo sådan super futuristisk artificial intelligence, størst med Belgien, hvor kvinderne må køre bil, og du må drikke alkohol, og så videre, så videre, sådan skal det være, det snak, ikke? Det er jo egentlig meget afslørende på deres moral til, ikke? Altså, de burde jo være, hvis de var det, de selv var, fulgte islams regler, ikke? Så var den slags jo utænkeligt. Ja. Men det er jo ikke islam. Hvad hedder det? Wahhabisme, salafisme, er jo en form for, det er en britisk militær operation, ikke? Og vi kender hele historien der, og jeg har skrevet en længere blog om det, takket være en udmærket forsker, der hedder David Livingstone, som jeg har trævlet hele det der op med hvordan britterne brugte det som en operation til at dirke det ottomanske rige op, ikke? Jo. Vi kommer aldrig op på 10 bind der. Det må vi op. Det må vi op på 10. Vi må op på 10 bind. Så har jeg en god en. Så har en god en, ja. Ja, en must read, som alle skal læse. Professor Anthony Sutton, yes. Wall Street and the Bolshevik Revolution. Fordi vi bliver jo hjernevasket på så mange områder, og der er historieforfalskning på så mange områder. Den største er, at det er folket, der har lavet revolutioner. Det er det altså ikke. Der findes ikke et eneste eksempel på, at det er folket, der har lavet en revolution. Alle revolutioner er Bankstads revolutioner. Og den er så professionelt lavet, den bog. Altså, du er ikke i tvivl i sekund. Altså, det er førstehåndskilder, og det er money transfers, altså pengetransaktioner. Han har alle bilagene, altså med i orden. Ja, ja. Hele vejen igennem. Han har læst alle bilagene om de her firmaer, som jo ingen af dem er russiske. Nej, det er det. Fordi alle pengene blev hævet ud af landet. Alle penge blev hævet ud af landet. Ja. I alle samfundslag. Bønderne blev slagt. I øvrigt var der ingen arbejderklasse i Rusland på det tidspunkt. Det er jo rent, den måtte man jo skabe for, at Marx's, hvad skal man sige, profetier om den her mekanisme, som skulle styre verden, skulle gå i opfyldelse. Det var et kæmpestort agrarsamfund. De måtte jo ned med nakken for, at man kunne komme til der, ikke? Jo. Men noget tyder jo på, at de er ved at arbejde sig tilbage, også russerne, som et betydningsfuldt agrarsamfund. Jeg har i hvert fald noteret mig, at de er jo ved at sætte sig på den internationale handel af økologiske landbrugsvarer. Ja, de har jo forbudt alt GMO. Fuldstændig forbudt. Og jeg var jo til fodbold-VM med min søn i Sochi og Moskva her, og det var pragtfuldt. Maden var så sund. Det var så lækkert. Altså, du kunne virkelig mærke det. Altså, du kunne virkelig mærke, at man var sådan fuld af energi, ikke? Mm. Og det var rigtig lækkert derovre, ikke? Jeg vil også sige, at befolkningen, min indtryk var, at de var klar til at slås. Altså, det er fodbold-VM, og Rusland klarer sig meget godt. Havde det været i Danmark, så havde folk jo festet igennem. Mm. Altså, da de slog Spanien ud, ikke? Der var vi i Sochi, og det var 10 minutter. Så var de glade, og så gik de hjem. Der er ikke nogen, der skal feste nu, fordi vi kunne ikke blive angrebet af Vesten any moment. Ikke? Og de forstår ikke, hvorfor er det, Vesten hader os så meget? Hvorfor hader de os så meget? Hvad har vi gjort? Ikke? Og det er uforklarligt, men det ved man jo godt. Det er jo et falsk flag. Ikke? Altså, det er jo, vi bliver løjet om for, at de kan have en eller anden fjende. Ikke? Og havde Hillary Clinton vundet, så var jeg overbevist om, altså rent bortset fra, jeg havde været nødt til at sandsynligvis emigrere hurtigst muligt og komme ud af landet. Men havde hun vundet, så er jeg overbevist om, hun havde gjort alt, hvad hun kunne for at starte en varm krig med Rusland, simpelthen. Ikke? Det er mit gæt. Ja. Så måske en af årsagerne til, at militæret greb ind og stoppede det. Ikke? Det er jo ikke alle, der ønsker død og ødelæggelse. Bemærk mig det der udsagn om, at ja, russerne har jo invaderet halvdelen af Ukraine. Undskyld mig. Hvis russerne havde invaderet Øst-Ukraine, ikke? Så havde der ikke været nogen krig. Nej. Så havde det været udraderet. Altså, så havde det været ganske fredeligt i det område der. Og hvis jeg inviterede hele Ukraine, så var det hele benet stoppet. Ja. Det har de ikke gjort. Nej, det har de ikke gjort. Og det kunne de jo gøre på det kunne de gøre på, få på, dage, på, ikke? På altså, en uges heftig operation, ikke? Ja. Bare ned og sætte sig på det, ikke? Ja. Og også hele den der historie med Krim der, at de har jo besat Krim. I'm sorry. Det var en folkeafstemning. Det var en klar folkeafstemning, og der var ikke engang valgsvindel, som man prøvede at... Fordi det er det sidste, man er nødt til at sige, når man ikke fik det der nummer igennem. Ikke? Nej, men det er illegalt. Selv det meget, meget lille ukrainske mindretal stemte for at komme ind i Rusland. Ja. Derover. Så det var alle befolkningsgrupper. Der er nogle sådan en tatargruppe og ukrainer, og så er der russer. Ja. Og russerne er den helt store langt over 90%. Ikke? Ja. Så ja, det var helt klart, det var. Og nu er jeg en af mine gode venner, som har været derovre flere gange på Krim. Ikke? Og han siger så nu, at det er ligesom en rigtig demokrati. Nu er de begyndt at være sure, for det går ikke hurtigt nok.
Altså, de har ikke fået løftet levestandarden nok endnu og sådan noget, men de er glade for, at de er med, men du ved, altså, ja. De kom i gang, ikke? Ja, ja, okay. Så, og de er ved at bygge en bro, jeg ved ikke, om de allerede har bygget, men de er ved at bygge en bro, der var meget tæt på, indtil det der Azoriske Hav, så Sortehavet op nordøst, der er Azoriske Hav, der er sådan en lille forkrim ind over til den anden side, der er ved at lave en bro, ikke? Jeg ved ikke, om den er helt færdig. Det var der, der var en aktion, hvor man ville forsøge at sejle et skib igennem, sandsynligvis lastet med sprængstoffer og en beskidt bombe, man ville fyre af på det område der. Det er i hvert fald rygtet, der går på det, ikke? Som bliver stoppet lige med det samme med russerne. Og russerne siger, at de må ikke sejle derind. Og så siger Vesten, at det er internationalt farvand, så det må man gerne, ikke? Men det var jo en klar provokation, ikke? Det var solklar, ja. Ja. Donetsk og Donbass, det er jo det russiske mindretal i Ukraine, ikke? Jo, men hvis side er vi på, fordi altså, det handler jo ikke om det, som russerne selv siger, ikke? Jamen, hvorfor hader de os ikke? Det handler så ikke om Vesten mod russerne. Mm. Det er en falsk dikotomi, det er en falsk modsætning. Vi har ingen fjende i Rusland. Nej, overhovedet. Det havde vi ikke engang under den kolde krig. Jamen altså, igen, jeg har været derovre, som sagt, flere gange her de sidste par år, ikke? Og nu min kones familie var mange af dem var kunstnere og sådan noget, ikke? Så vi var ude, jeg var ude med dem, og vi var på jazzklub og sådan noget, og der var alle opposition til Putin. Mm. Super kloge og søde mennesker og så videre. De var jo imod Putin. Fint nok. Meget vestlig orienteret. Og så det er helt åbent, du kan sagtens. Vi sidder og ser tv om aftenen. Mm. Min svigermor, hun er meget, meget vidende dame, ikke? Og du kan du se, der er der de her debatprogrammer, ligesom vi også har i Danmark, de er jo meget interesserede i demokrati. Så de første 2-3 kanaler, der er der altså debat, politisk debat hver dag, i timevis. Ja. Og der har du ukrainske nazister, der sidder og taler. Og du har dele af Polen, der er jo nogle af polakkerne, der ikke kan lide russere og historiske årsager. De har også taletid, og alle globalisterne har taletid. Altså alle George Soros og sådan, alle de der, der kommer med vestlig propaganda, de sidder fuldstændig frit og taler der. Mm. Og så sidder man så i Danmark, hvor vi jo mildest har i den grad censur. En Iben Tranholm, som gør det, som en journalist bør gøre. Hun tager til Rusland, hun stiller spørgsmål, hun lytter, hvad folk de svarer, og så tager hun hjem i Kristeligt Dagblad og skriver det 4 dagen efter. Okay? Og det er jo så, det er fuldstændig absurd, og befolkningen render rundt og tror, at vi har ytringsfrihed i Danmark, og i Rusland, der har de det i hvert fald ikke. Altså, det er unbelievable. Altså. Der skete et skift på et tidspunkt, og jeg tror, det er sket glidende, men det er sket især der lige omkring Sovjet som murens fald, ikke? Jo. Hvor hele billedet flipper 180 grader på hovedet. Vi er der, hvor de var i Sovjetstaten. Fuldstændig, ja. Jeg tror, der er mange af dem, der nærmest griner af os og har det der håner EU og kalder det EU-SSR, ikke? Fordi det er jo kommissærvælde med 5-årsplaner, ikke? Jo. Og den gule presse i Sovjet var der ingen, der troede på dengang, ikke? Men folk i Vesten, de tror på, at medierne taler sandt. Ja, det er helt utroligt. Altså, vi har overhalet dem inden om hvad skal man sige, undertrykthed, ikke? Fordi vi gør det selv. Rigtigt. Og det folk vil ikke undersøge. Altså man kan sige, det som jeg oplever, når jeg er ude og snakke med folk, jeg er ude på gaden næsten hver dag, ikke? Det er, altså almindelige mennesker, de har faktisk intellektuel nysgerrighed. De er faktisk meget interesserede i, hvad er demokrati, og man skal sætte sig ind i ting, inden man udtaler sig osv. osv. Og når jeg møder akademikere, så har de meget ofte en meget, meget snæver viden inden for et eller andet. Og jeg synes ikke, de har ret meget intellektuel nysgerrighed, hvis man siger, hey, der er en område, der er uden for deres snævre område, og man så fortæller, at det er faktisk det, som mainstream media siger, det er faktisk ikke rigtigt, det er faktisk sådan her. Og her er kilderne. De vil ikke læse kilderne. Det vil de ikke. De nægter simpelthen. Mm-hmm. Og jeg prøver jo, jeg observerer bare, det er bare min observation, at de stoler fuldstændig blindt på Pravda, på fake news Danmarks Radio. De stod der fuldstændig blidt, og de bliver sure. Jamen, det er ikke sådan, fordi det er sådan. Prøv at tjekke det. Her er kilderne, og her er domsfældelser, eller en forbryder, der selv har indrømmet det. Ikke? Ja, ja, ja. Det ved de ikke. Det er et meget stort chok for mig, at der er så lidt intellektuel nysgerrighed i den akademiske klasse i Danmark. Wow! Den havde jeg ikke set komme, det må jeg indrømme. Jeg mener, at nysgerrigheden, det som egentlig burde være
the hallmark, altså virkelig... Vi, det er derfor, du bliver akademiker. Det må være guldrendet ved at være akademiker, det er, at man er så nysgerrig. Ja. Samfundet har betalt en masse penge for ens uddannelse. Ja. Har man så ikke en pligt til at bruge den her hjerne, som man siger, man har uddannet? Ikke? Jo, præcis. Så jeg mener, der mangler nysgerrighed. Jeg mener, der mangler intellektuel hæderlighed. Og i den grad, ja. Jeg mener, der mangler et moralsk kompas. De, folk har mistet fornemmelsen af, hvad der er godt og hvad der er skidt, og hvad der er sandt og hvad der er falsk. Ja, helt enig. Og det har man blandt andet, fordi man har afskaffet de her ord, som man opfatter som værende absolute, men det er de ikke. De er meget fleksible, men det er de store ord. Altså sandhed er jo afskaffet. Og der, moralsk relativisme vil man hellere have. Der tror jeg, at folk er, som du siger, jamen, nej, vi vil ikke vide noget om det. Jeg tror et eller andet sted, at folk er bange for, at hvis de kommer til at vide noget, så vil det jo betyde, at på et tidspunkt, så skal de jo handle på det. Ja. De er også bange for at få noget at vide, som er fuldstændig anderledes end det, som de har vidst før. Fordi hvis det er rigtigt, det du siger, det er ikke, jamen hvad så ikke? Hvor løg de så også? Mm. Ikke? Og jeg kan fortælle dig, at de løg over det hele. Det er mit chokerende. Altså, det man tror, det er, at når man nu har fundet ud af, at de har løg der, fint, så løser vi det. Så kigger man på et andet sted. Der løg de også. Okay, nu tror man, nu ved man det hele. Så kigger man der. Der løg de også. Det er bare, og det er et nyt lig, man finder. Hver gang kigger man en sten, ligger der et nyt lig. Ikke? Det er virkelig, så jeg kan godt forstå, at det er overvældende, men ja. Til gengæld er det jo det er de samme mennesker, der gør det. Så i det og det er den samme type løgn. Og det, ja. Ja, det er stort set den samme skabelon af løgn. Præcis. Så det burde, hvor svært kunne det så være, ikke? Hvor svært kan det være, ikke? En. Vi burde kunne løse det. Ja. Det er simpelthen at fjerne magten fra de multinationale selskaber og deres ejere. Punktum. That's it. Ja. Hvor svært kan det være? Altså, for eksempel, hvorfor er der en lov, der siger, at ingen må eje sit eget hus? Hvor står der henne i Danmark, at bankerne skal eje vores hus? Hvor står det henne af? Altså har vi haft krig? Nej. Hvorfor, hvis ikke der har været krig, hvorfor er der så ikke nogen, der ejer sin eget hus? Hvorfor er vi alle sammen 80% gæld? Mm-hmm. Det er jo altså by design. Ikke? Vi kunne jo lave en pengemarkedsreform, hvor man lavede nogle ting og sagde, ikke? Altså hvor man øgede pengemængden med en hastighed. Man kan gøre det på 24 timer, man kan gøre det på 30 år, man kan gøre det på 20 år, man kan gøre det på 10 år. Man kunne i princippet lave en reform, hvor man faktisk fik overflyttet på en årrække, eller for den sags skyld på nogle dage, kunne man jo lave en reform, hvor ejerskabet fløj tilbage til befolkningen. Mm-hmm. Fordi vi burde jo være sådan, at hvis folk har købt sine huse siden 2. verdenskrig, så burde der jo på et eller andet tidspunkt være nogen, der døde, og så var der nogle arvinger, der arvede et hus. Ikke? Hvor er alle de mennesker henne? Ikke? Mm-hmm. Altså nu kan jeg ikke huske, hvad tallene er i dag, men jeg kan huske i 90'erne, der var rigtig meget inde i trading osv., der var det noget med 60% af den amerikanske befolkning, der ejede sit hus kontant. Ikke? Ja. Og jeg har også stødt på her for under den græske krise efter noget. Oh, ja. Ikke? Ja. Der fandt jeg ud af, at der var også en meget, jeg kan ikke huske den længere tal mere, men det er også en meget, meget højt tal af grækerne, der ejede deres hus kontant. Ja. Og ikke så mange, der bor til leje, men de ejer deres hus. Hvor for eksempel i Tyskland, der bor næsten hele befolkningen til leje af historisk årsager, men i Grækenland ejer de alle sammen deres hus. Ikke? Så det er en rigtig lækker bisken. Og hvis man går ind og får grækerne så meget på røven, for at sige det som det er, ikke? Og kalde skoven skov, så de begynder at vende sig at tage lån i deres hus, så kan de jo flytte ejerskabet fra befolkningen ind i bankerne. Det er det hele udplyndingen af Grækenland drejede sig om. Det var, hvordan kan vi få dem til at belåne deres huse, så vi ejer deres huse fra dem, ikke? Og det er den exercise, gik ud på. Og der kan jeg huske, at jeg kunne stadigvæk dengang finde på at åbne for Kanal Klog i Danmarks Radio, det sene program der, Deadline der, ikke? Og der vil sige, der slukkede jeg fuldstændig for Deadline. Ja. Og mistede enhver respekt for de her journalister, for de havde lavet sådan en græsk smedesang, og den der Afrika, ikke? Og den hed bare Grækenland, den bliver værre dag for dag. Og de ikke kunne synge de der journalister. De hånede dem simpelthen. De hånede dem. Så de er fattige, og de bliver udbyttet, og så lå de rundt omkring på der på borde og flød der, og ingen af dem kunne synge, så de sang med vilje endnu grimmere for at skjule, at de var jo tandindløse, ikke?
Og så var der den her hånesang der, som viser jo, at de her der journalister, de simpelthen ikke havde været nede og stedt fingeren i, hvad handler det her om, ikke? Det var noget med, at grækerne var jo korrupte, og de havde levet over evne. Så nu har de fortjent det. Det var det. Så usympatisk var den her attitude hos de der journalister i Danmarks Radio, ikke? Ja. Fuck dem. Ja, bogstaveligt talt. Det mener jeg virkelig. Virkelig groft, ikke? Men jeg synes også, at en anden ting, det er jo det der med angsten for at få lidt snavs på hænderne. Ikke? Altså, der er jo mange, der sådan overvejer at gå ud og prøve at støtte op om de projekt, vi har gang i med. At lave en oplysningsbevægelse og et parti, der går ind og ændrer lovgivningen til gavn for befolkningen i stedet for de multinationale selskaber. Der er mange, der rigtig meget har lyst til det. Men de er jo bange for, at når JFK og jeg bliver svinet til i medierne, så er de bange for, at I også selv bliver det. Mm-hmm. Og det siger de lige ud. Det vil gerne, men hvad nu hvis JFK og Mads Palsvig bliver svindet til, og vi har støttet det, så bliver vi jo også svindet til. Ja. Excuse me, altså samtlige partier har lige stemt for at indføre 5G i Danmark. Så det må være ret indlysende, at samtlige partier vurderer telekomindustriens og overvågning af danskerne højere end hensynet til borgernes sikkerhed og sundhed. Det må være indlysende, ikke? Så er det ikke på tide ligesom at vågne lidt op og så acceptere, at man får lidt snavsede hænder, ikke? Ja. Det synes jeg jo, jeg opfordrer folk til. Ja. Og jeg kan mærke, at der er flere og flere kendisser og rige mennesker og også nogle få akademikere, der står sådan, de er meget tæt på at tage springet, ja, og ture, men... Så det simper lige nu. Jeg får så mange e-mails. Ja, de venter os og ser... Det går eksponentielt lige nu. Ja. Og det er rigtigt, jeg tror, du har ret, at det der er selve det der klamme dyne, der ligger hen over det hele, den har som grundbestanddel angst. Ja. Det er frygten, der holder det. Der ligger så meget frygt i indbygget. Der skulle vi jo næsten have haft din udmærkede professionelle kone med til at fortælle om, at det her er et stykke psykologi, for det er et stykke psykologi, et stykke masse psykologi, som har holdt folk nede ved hjælp af frygt. Ja. Altså, jeg talte med en rig mand her for et par dage siden, og han turde ikke engang lave en overførsel til JFK. Og han har 5 børn i alderen fra 3 til 16-18 år eller noget. Så han har børn. Og han ved alt det her, jeg siger. Han ved, 5G er livsfarligt. Altså i 2011 kom WHO ud fra og sagde, at mobilstråler og det er jo mikrobølgestråler. Det er det. At de er carcinogenic, altså cancerfremkaldende. Ja. Og nu har vi så fået 4G, der var stærkere. Og nu får vi så 5G, der er 100 gange stærkere. Altså, hvordan det lykkes for samtlige partier at få det gennemført i Danmark, eller indført i Danmark, uden en offentlig debat om det, om sundhedsrisikoen, det burde få enhver far og mor i landet helt op i det røde felt. Og jeg synes, det er for dårligt, at der er så mange, der tænker på, jamen hvad nu hvis jeg får lidt dårlig omtale, eller hvad nu hvis jeg... Jeg synes, det er utroligt. Nu må de altså se at komme ud og komme i gang. Jamen det er jo den samme, hvad skal man sige, mekanisme eller følelse, som man jo rendte rundt med i DDR. Ja. Det var den her frygten, og der fik man jo berufsverbot, hvis man kom til at ytre sig i den her retning der, ikke? Jo. Du kunne ikke arbejde. Er det det, folk er bange for? Er de bange for censuren? Er de bange for at blive hængt ud? Ikke? Så kommer den her, jeg har ikke fulgt med i, hvor langt de er kommet med den her påvirkningslov der, hvis man påvirker folk, ikke? Jo. Prøv at høre. Er det ikke det, demokrati handler om, at vi sidder her, og ligesom du og jeg sidder, og nu er vi jo så vældig enige om så mange ting, men det er, vi er ikke nødvendigvis enige om alting, ikke? Men vi sidder jo, og hvad skal man sige, det er jo det, den samtalen, der gik i stå. Ja. Det er det, den burde handle om, nemlig at vi prøver at påvirke hinanden, men vi har også ret til at sige, jamen, jeg køber ikke det, du siger, fordi jeg skal have noget mere på den der, jeg skal have bevis for det, eller jeg er en anden opfattelse, eller sådan nogle ting der, ikke? Selvfølgelig, vi har ret til at påvirke hinanden, ikke? Mm. Fordi hvis vi ikke gør det, så kommer vi aldrig nogensinde videre. Det er en undervurdering af folks evne til at lade sig ikke påvirke eller påvirke, som fordi vi er en fri vilje, ikke? Jo. Så det er dybt skadeligt,
Og det mener jeg så er den fjerde. Jeg har nu nævnt nogle ting, som jeg synes, at også de efter eget udsagn tænkende segment i det her land, de såkaldte intellektuelle, som i mellemtiden har glemt, hvad det vil sige at tænke, en af deres store mangler, det er simpelthen civil courage. De mangler menneskeligt mod. Mm-hmm. Det er rigtigt. Det gør de. Der mangler nogen, der med balls, som stiller sig op. Men jeg Kahunas. Tror, at det kommer lige pludselig. Ja. Jeg tror, det kommer sådan her. De skal have en undskyldning. Altså, der er jo mange, der er lidt followers, skal man sige, ikke? Altså, og man kan sige, hvis der er den første rockstjerne, der stiller sig op, ved jo godt, at han ikke får nogen jobs, ikke? Men hvis de er 100, der gør det, hvis de bliver trendy og kæmpe imod 5G og kæmpe imod globalismen, hvis de bliver trendy lige pludselig, så lykkes det, ikke? Så det er lidt den der med, hvem er den første, der tager springet? Ja. Så kommer der, lige pludselig kommer der mange, ikke? Jo. Og jeg ved ikke, hvad der kommer til at trigger det. Det kunne være mange ting. Men nu er vi igen tilbage til, hvis George Soros og Obama er fængslet, I don't know, det er der i hvert fald mange, der siger. Og jeg har ikke sagt det, er det. Og, men jeg synes, vi er nået så langt hen nu, at vi skal, jeg begynder altså at lede. Jeg leder efter, har de været ude? Har de Obama og Soros været ude at holde en tale? Kan vi se dem et eller andet sted? For jeg prøver at debunke mig selv, kan man sige. Ja, hvor er Hillary Clinton hen i øjeblikket? Hvor blev hende der højesteretsdommeren af, som lå døde ude i baglokalet, men hendes lig er åbenbart stadigvæk til stedeværende, ikke? Eller er hun død? Eller, altså, er hun der er ingen, der ved, hvor er hun henne, og hvor er de her folk henne, ikke? Der kører den her, og det er jo den store, store stopklods i USA i øjeblikket, det er indsættelsen af tidligere FBI-direktører, ikke, som er bund korrupt, Robert Mueller, ikke, som med en synderegister helt tilbage til, han var jo hovedansvarlig for the cover up af 9/11, ikke, ja. og hvad han ikke, og dybt involveret i hele den der Russiagate i forbindelse med uranium tingen der. Og bestillingen af den her falske rapport fra det britiske, en del af det britiske efterretningsvæsen. Og der er jo meget samarbejde mellem efterretningsvæsenerne i England og USA, ikke? Jeg ved ikke, hvornår det skete for dig. Det skete jo i flere forskellige omgange, ikke? Altså, allerede dengang du var trader, der begyndte du at lugte lunden, og jeg vil sige, og for omkring 10 år siden begyndte jeg også at synes, at det var lidt mærkeligt, hele det her game der. Så begyndte vi jo sådan at kigge kortene ud. Det er et meget stort projekt egentlig at blive klar over at få identificeret, hvad det er, der er galt. Ikke? Ja. Det vil jeg sige, det er sådan lidt første fase i hele det her projekt. Blive klar over, hvad det er for noget derude, der forhindrer dig i at vide. Ja. Og forhindrer dig i at huske, hvem vi er, hvor vi kom fra, og hvad det er, vi har glemt om at leve livet. Ikke? Jo. Dernæst kan vi jo så begynde at beskæftige os med, hvad er så den egentlige viden? Hvad var det så, vi skulle huske? Ja. Altså, hvad er at få den tabte viden tilbage? Ikke? Men så kan man sige, at det er jo allerede kun første fase, den mere teoretiske fase af det hele. Ikke? Altså det at vågne op og komme ud af sengen overhovedet og opdage, at hele ens lejlighed flyder med gammel skrot, som ikke er blevet ryddet op, ikke? Og man er jo ikke glemt, hvorfor man boede i det her hus. Ikke? Altså, det er det, ikke? Men så på et tidspunkt, så skal der ske noget andet, fordi så skal vi videre, så skal vi medvirke til at skabe den her verden, som vi jo er kommet i tanke om, at vi havde glemt, var der et eller andet sted, ikke? Ja. Så det er den her balance mellem, at ja, vi skal identificere den her ondskab, og vi skal ikke lægge fingrene imellem. Men der skal være, vi skal have gang i noget, som skal afløse det her system. Det skal være flyvefærdigt, når det her system enten bliver tvunget til at bryde sammen, eller bryder sammen af sig selv. Og jeg har det, jeg ser lidt for mig det her billede, der vil jeg godt anbefale et kapitel i Bibelen, der hedder Daniels bog, der, ikke? Og hvor de beskriver den her kolossen. Hovedet er guld, brystpladerne er sølv, hofterne er kår og benene, ikke? Men fødderne er ler. Ja. Ikke? Så det er der, hvor systemet står i øjeblikket. Det har de der gyldne hoved der, ikke? Og det er strålende, og det er flot, og sådan nogle ting der, ikke? Men hvad er det, den står på, ikke? Den vælter på et tidspunkt, den her koloss der, ikke? Det skal vi gøre alt, hvad vi kan for. Tak for det.